Første spørgsmål, det lyder, hvad er en skytteforening? Og det var Danmarks første idrætsforeninger og blev dannet i år 1861 på baggrund af kaptajn Valdemar Münster og hans idé. Og det var inspireret af de frivillige skyttekorps i England. Og skytteforeningerne de havde fra starten et meget tæt bånd til staten og ønskede at opmuntre befolkningens forsvarsvilje. Og skytteforeningerne det var en national bevægelse med formål om at styrke landets forsvar og de unge mænds fædrelandskærlighed. Og skytteforeningen de indeholdt også sportslige elementer og benyttede sig dermed af gymnastik. De havde en udvikling med fokus på den her gymnastik, og det gjorde, at DDS i år 1884 tillod gymnastikforeninger at være medlem af DDS, uden at altid have skydning på programmet. Og efterhånden, som det tyske rige det voksede og blev mere magtfuldt, så blev drømmene omkring at tage Sønderjylland tilbage, som man havde tabt i 1864. Og derfor så blev skydningen og de her øvelser en mere naturlig del af idrætsaktiviteterne. Og så inden for gymnastik, så skelner man ligesom mellem den dansk-tyske idrætsgymnastik og den svenske gymnastik. Og her vil det så være relevant at kigge på, hvilken kropssyn der taler om i de forskellige gymnastikretninger. Og som jeg tidligere nævnte, var der den svenske gymnastik, som var opkaldt efter Henrik Ling, tror jeg han hed. Og her blev redskaberne, redskaberne blev ligesom taget ud af gymnastikken, og man lagde mere fokus på bevægelserne og den her kontrollerede gymnastikform. Og det står så lidt i kontrast til den danske-tyske idrætsgymnastik, hvor det var mere den traditionelle form for gymnastik, hvor man benyttede sig af redskaber og de her bestændighedsøvelser. Så den blev på den måde lidt mere dynamisk. Men hvem gik så ind for henholdsvis den danske og den svenske gymnastik? Som jeg sagde før, var det Pierre Henrik Ling, der ligesom oprettede den, så han gik selvfølgelig selv ind for den, men også sådan noget som højskolebevægelser og flere af DDS-foreninger på landet blev ligesom inspireret af den her svenske gymnastik, og man begyndte ligesom at dyrke den endnu mere. Men også på landet begyndte man at dyrke den, og man begyndte ligesom at bruge den i stedet for den her traditionelle gymnastik med redskabs- og bestændighedsøvelser. Ja. Yes. Okay, bønderne de tog så den svenske gymnastik til sig, fordi den var deres egen og kunne bruges i kulturkampen mod højre, og gymnastikken blev således brugt i et led til den politiske kamp mellem højre og venstre. Og Venstre førte en række skolereformer ud i livet, som resulterede i, at svensk gymnastik fik en central stilling i skolesystemet. Dog mente lærere og elever, at svensk gymnastik var for kedeligt, og derfor blev den danske gymnastik udøvet i praksis, selvom man fra politisk side havde besluttet at sætte svensk gymnastik på skoleskemaet. Yes. Ja, og så lige nummer 6. spørgsmål, som er, hvilken rolle spillede gymnastik for bøndernes identitet i slutningen af 1900? Ja, gymnastikken fik for bønderne den betydning, at de fik rettet holdningen i ryggen, som man har korrekt holdning i ryggen, og dermed undgå skader. Dette var naturligvis en fordel for bønderne, i det de udøvede hårdt arbejde med tunge løft, hvor holdningen i ryggen er helt central for at undgå skader. Både på land og i by fungerede gymnastik og sport som en slags opdragelse. Man blev opdraget i værdier som selvkontrol, selvdisciplin, præcision, hygiejne, sundhed og generel orden. Yes. Og så er der DGI, og deres primære formål det er at styrke de frivillige foreninger og på den måde værne om idrætten med vægt på fællesskab, udfordringer og sundhed. Og de ønsker at fremme foreningslivets folkeoplysende kvaliteter. De ønsker også at få flest mulige borgere til at engagere sig for idræt. Og de idrætslige interesser, de varetager, det er at fremme befolkningens lyst til at dyrke foreningsidræt,
og generelt få flere af de danske borgere til at dyrke idræt regelmæssigt. Og deres målsætning det er at have flest mulige idrætslige valg at vælge imellem, når det kommer til at skulle dyrke idræt i en forening. DGI har 1.524.083 medlemmer, og deres målgruppe er primært børn og voksne, der dyrker foreningsidræt og særligt gymnastik. Og DGI's generelle vision er at imødekomme danskernes interesse for motion og idræt, og de her visioner for fremtiden de er ligesom baseret på deres 25-50-75 plan, som bunder ud i en forventning om danskernes stigende interesse for foreningsidræt. Og deres mål det lyder på, at i 2025 så dyrker 50% af den danske befolkning idræt i en idrætsforening, mens 75% af danskerne dyrker almindelig idræt. Ja. Skal jeg så? Eller hvad? Ja, det kan jeg godt. Og så har vi en anden idrætsorganisation, som er DIF, og deres primære formål er ligesom at skabe en samlende organisation for både elite og bredde idræt. Og på den måde så bliver og ydermere så er DIF ligesom er ligesom ansvarlig for den danske deltagelse ved de olympiske lege, som Danmarks, altså hele Danmarks olympiske komité. DIF har taget til opgave at virke for at fremme dansk idræt og idrættens udbredelse i det danske samfund. Og de varetager dermed glem det. DIF har i 2015 et medlemsantal på knap 1,9 millioner fordelt på 9.046 foreninger. Målgruppen er består primært af børn og voksne, der dyrker foreningsidræt og på et særligt elite-niveau. Og deres vision for fremtiden lyder på, at man ligesom gerne vil have en stor deltagelse i de olympiske lege, og man vil fremme idrættens udbredelse i det danske samfund. Og så er der DFIF, som er Dansk Firmaidrætsforbund. De arbejder for at få arbejdspladser til at leve sundere og få dem til at dyrke mere sport og idræt i forbindelse med arbejdet. Og de har i dag 370.000 medlemmer fordelt på 80 foreninger, og deres målgruppe er primært voksne. Selvfølgelig fordi at det er for det meste er voksne, der er ansat i firmaer, men også 2/3 af medlemmerne i organisationen er mænd. Og ja, deres visioner for fremtiden, det er ligesom først og fremmest at få sat noget mere aktivt sport og ind i erhvervsskolerne, fordi at de mener, at personer med en kort uddannelse er generelt mindre fysiske og sunde end dem, som har en lidt længere akademisk uddannelse, og derfor bliver det så også vigtigt ligesom at sætte ind i de her situationer og gøre den del af samfundet mere aktiv. Generelle visioner for fremtiden, så tror organisationen på, at socialt samvær og sundhed er vejen frem, og derfor vil man også forsøge at ekspandere de her værdier i de forskellige firmaer.